svært at række hen til. Jeg har også tænkt på en dreng med langt hår. En mærkelig det er jo ikke rigtigt, det tror jeg ikke. Jeg tror, der skal sådan en bzzz-knop. Det tror jeg ikke, ja. Dengang var det ikke ulovligt at sige. Eller uartigt at sige. Ja, det er måske ikke helt politisk korrekt at sige længere, og nogle af os vil også sige, at det faktisk ikke rigtig kvalificeres til at være en vittighed. Men det har faktisk været grundlag for munterhed siden, som din opfindsomhed dengang. Selvom det så i dag ikke måske kan siges længere. Jeg forstår også, at det jo så måske det var måske ikke det morsommeste, du kunne finde på dengang, men at Anders har i hvert fald kunne morsom med at prøve at klaske flødeboller ud i hovedet på dig. Din egen, hvis han kunne komme til det, så at du var tvunget i din barndom til at spise flødebollerne på toilettet. Hvor du låste dig selv inden. Og jeg ved ikke om det der med flødeboller og sådan noget. Der er jo et eller andet familie, særligt familieforetagende. Mine egne børn har jo fået i gave og i hvert fald at tvære flødeboller ud i hovedet på mig. Finde på nogen bedre til at være præcis min mor. Haha. Da jeg var lille, så hjalp du mig, når en hund den dultede. Og du skældte mig ikke for meget ud, kan jeg huske dengang, hvor jeg prøvede at brænde børnehaven ned. Du nød mig få langt hår og have kjole på, så jeg lignede min ret seje storesøster. Og du tog os med på dit arbejde, hvor vi fik lov til at få dejlig mad. Jeg kan godt lide at komme herud og drikke kaffe sammen med dig og tale. Og jeg er glad for, at jeg ikke er en kilde til bekymring længere. Du fortalte mig også for nogle år siden, at der var du stoppet med at bekymre dig for mig. Sagde du i hvert fald ikke. Det ved jeg ikke, om jeg kommer igen. Men efter jeg var blevet 30 år, og jeg var blevet gift, og jeg havde fået børn, og alle var ved godt helbred, så sagde du, at nu er du faktisk stoppet med at bekymre dig for mig. Så det er jeg glad for, for jeg synes, du fortjener ikke at skulle bekymre dig om det, når du er så god din mor og bedstemor. Og som en kollega sagde til mig engang, så ligesom børn ikke, de vælger ikke deres forældre, og forældre, de vælger ikke deres børn, så kan man sige, så er jeg rigtig glad for den tilfældighed så i universet, eller hvad det var, som gjorde, at du blev lige præcis min mor. For jeg tænkte, at hvis jeg kunne vælge, så ville jeg også bare have valgt dig. Så. Ej, tak skal du have. Hvor var det fint. Og giv dig et lille kram. Tak til dig. Og det var meget imponerende. Navnet er imponerende, at du gjorde det som bibliotekar selv, fordi alle ved jo, at den nye teknologi medførte, at folk begyndte at læse bøger på internettet og søge information på internettet. Så jeg ville jo i din situation have sagt, nu skal jeg passe på, at jeg ikke saver den gren over, jeg selv sidder på. Men du var jo smart nok til at sørge for at komme ind i Folketinget, inden det gik helt galt. Og alle ved jo, at i Folketinget, der bliver ingen afskedet, så der er altid arbejde til folk. Nej, det er ikke helt rigtigt. Det er ikke helt rigtigt. Folk, ja. Nej, det var fordi, de ville have nogle bedre, sådan som dig går ud fra. Og da du var færdig i Folketinget, så tog du jo meget fornuftigt og sagde, nu vil du være en glad pensionist, og det er du jo så blevet. Så du er kommet ind i en tredje alder nu, og nu er du blevet 70 år, så du er kommet ind i det rigtig glade 70-åriges periode. Og det er der længst tid af det stedeværende. Så jeg synes, vi skal rejse os. Du bliver siddende sammen med, og så råber vi hurra nok. Kara Margrethe, længe leve! Hurra! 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 Hurra!
endnu flere smukke ord. Men jeg vil ikke sige, at bibliotekernes dage er talt, fordi der er IT. Man kan Der er jo ikke blevet varmestue for nej, man kan stadigvæk udvælge og de gode ressourcer. Ja, jeg kan lige notere. Og korrigere. Der er godt nok sket meget på biblioteket på Frederiksberg, og den slags i forhold til bemanding. Ja, der er ikke så meget. Og det er god, der er ikke særlig meget bemanding. Til gengæld så kunne man tage komme ind i nærmest alle 24 timer i døgnet, hvis man ville det. Men jeg synes, det er Men jeg prøver at spise mest vegetarisk. Så er det brugt af unge som varmestue til gene for de øvrige kunder i. I stedet for. Og det er familiekvisten. Må man selv deltage? Men selvfølgelig må du deltage. Du kan også være dommer og deltager. Det er måske sjovt for dig at deltage også være dommer. Og nu står den så på, nu står den på engelsk, fordi alle kunne være med her. Men jeg tror egentlig alle kan dansk. Så det første spørgsmål her, det er, hvornår er Karen Margrethe født? Er det 1953? 1954? Eller 1853? Det er 10 års fødselsdag. Ja, Det rigtige er? og det rigtige er 1953. Ja. 1953. Det kan jeg altså faktisk. Faktisk, ja. Okay. Nu bliver det jo vanskeligt. Ja, hvad for et politisk parti stemmer Karen Margrethe for? Socialdemokraterne. Nej, jeg er Socialdemokraterne, det er de svenske socialdemokrater. Så de röstar på samma sak. Og Dansk Folkeparti, det er Sverigedemokraterne. Jaha, men vad är Socialdemokraterna? Socialdemokraterne, det er Hvad hedder det? Socialdemokratiet, hvad hedder det? Det hedder det samme socialdemokrati. Men vad röstar de? Men hvem stemmer mormor på, tror jeg? Nej, men vad gör Socialdemokraterna? Jamen, de er jo ikke... Jamen... Men ikke de sidste gange. Altså ikke de sidste gange? Nej, men de er ikke. Var det pensionistpartiet sidste gang så? Nej, jeg tror ikke, de hed. Altså det er gode for konservative folkeparti. Stinus Lindgren. Ja, han er god. Så han stemmer på. Og muligvis også en skam dem ned. Det er ikke sikker på. Og det spørgsmål, det er jo det indviklet. Så vil jeg sige, det er Donald Duck, for han er den klogeste af dem. Sylvester er altså også meget klog. Sylvester er ikke ret klog. Dog er den klogeste. Så nu bliver gift med Donald Trump, og du kan få halvdelen. Det kunne også være okay. Ja, men så skal hun jo være i samme. Jeg ved ikke, hvor meget Donald Trump er. Det er sådan helt sandt. Så nu skal I lytte her. Og så skal I gætte. Det glæder mig selv. Walter Matilda? Ja. Er det Happy Birthday? Kan I høre ordentligt? And we go marching on. Ja. Glory, glory, hallelujah. Doing the month. It's the Monster Mash. Kan få en ledetråd. Ledetråd, det er... Hvad med Beauty Pie? Ved I det? Ja, Hvad med PewDiePie, det er en YouTuber. Det er YouTuber, ja. Hvor kan man få det? Hvor han kom fra.
Biblioteksskolen. Kælderen. Det var ikke med i vores eksamen. Har du fødder på bordet? Nej. Jeg ved ikke, hvem der er størst, hvem der er mindst. Jeg ved ikke, men det kan også være, at... Jeg ved ikke. Om Benjamin har fået større fødder end sin storebror. Hvem har de største fødder, ja? Jeg gætter på, at det bare er i rækkefølge fra størst til mindst. Ja, Ja, det tror vi også hernede. Ja, vi gætter på Bertram har størst. Hvad for noget spørgsmål om mig? Hvad størrelse Er der nogen, der har svaret sig? Hvad størrelse skudstørrelse har du? Hvad bruger I? Har du sådan en finsk musik i dag? Jeg elsker det her. Raimo oli paha jätkä, iso maha, huppasta raparketilla sahaslaisen puusta. Oli urmetta ja ureksia. Anne soi kun tanssiväki karkeloi. Isä, isä. Iso maha, huppasta rakerran jäi kanan kiinni kolmista. Oli urmetta ja huutoa. Kumpi huusi epämuista hupsan saavoi. Isä, isä, huppa. Isä. Kommer han ikke det, hvis jeg... Nå, men, så hvis I vil, så kan vi sagtens der bliver finske sange på. Hele sangen og alle numrene, det skal jeg nok lade være med. Spiller I? Jeg var også forventet nærmest. Er du ordentligt god med det? Ja. Alright. En underlig person. Det skal ikke gennemskue. Hvor er han ung og smuk. Skyldig at se på. Jeg kan godt huske. Der er nogle forskellige muligheder her. Der var chokoladecreme. Der var René fra kontoret. Der var et Kowalski. Hvad tror I var inde i Kamrels 60 år? Vi tror, det var et. Du ved det? Hvad var det? René fra kontoret. Jeg har hørt, at han kun havde G-stræk på. Jeg ved ikke, om det var rigtigt. Det er rigtigt. Det var vigtigt at vide, at jeg blev ikke sige det. Jeg tænkte, at de selv skulle have lov til at sige det. Jeg hoppede op. Det er sjovt. Nej, du må huske det. 6 tennisbolde eller 6 æbler. Begge skal bruges. Hurtigere, hurtigere. Nej.